Vinkel, halvvinkel, linje og vinkelsum er der ikke så meget at sige til. Vi har en trekant. Vi skal finde en vinkel, halvvinkel, linje, og det er simpelthen så simpelt. For man tager en vinkel, så tager man det halve, og lad os sige, den er 70 grader. Så er det halve 70 grader, det er 35 grader. Vi skal 35 grader her. Og så tegner vi en linje. Det kunne godt være tegnet lidt mere lige her. Men så har vi tegnet en vinkel. Det er halveringslinje. Og det er så også det. Så vil det vil man kunne gøre for alle vinkler. Og også for, både for den her vinkel hernede. Så kommer man cirka ud og skærer her. Og det vil den her vinkel halveringslinje også gøre. Det skal man bruge til, når man skal lave den indskrevne cirkel. Men det skal I se nærmere om i den video med den indskrevne cirkel. Når vi skal se på vinkelsummen, så ser vi på, hvor mange grader der i alt er i hver vinkel. Og der er for eksempel 70 over den her, så vil det også cirka være 70 grader herover. Og så skal det være 40 grader hernede. For vinkelsummen i en trekant er altid 180 grader. Man kan sagtens måle sig til det, og så vil det se ud som om, at det måske er 179 eller 181. Men det er simpelthen nemmere, hvis man husker det, at alle vinklerne lagt sammen vil altid give 180 grader. I en firkant, men det er ikke lige det, vi tager her, der er det 360 grader. Så det skriver jeg lige her. Så, men husk det. Vinkelhalveringslinjen, en vinkel, man halverer og tegner en linje ud fra. Og vinkelsum er summen af alle vinkler.